I dag skal I lære, hvordan man angriber. Lægger du det igen på YouTube? Nej, selvfølgelig gør jeg ikke det. Jo, du gør. Nej. Jo. Nej, hvad har jeg gjort? Hej. Han vil også gerne have sin egen lorte YouTube-kanal. Ja, det vil jeg faktisk gerne. Jeg skal nok lægge nogle spil ud. Min telefon. Nej. Min telefon. 2000. Nej, det er. Jo, det har. 2222. Ja, det er godt i telefon. Som en top iPhone 7. Jeg Ja. ved ikke, hvad det mere er. En S måske. Han er eddermame has. Ja, det kan jeg godt se. Ej, Rasmus, gå lige væk. Nej. Jens, gå nu væk. Jeg ved ikke, hvorfor lige kom der til at gælde Rasmus. Jens, gå nu væk. Nej. Jens, gå nu. Nej. Jens, hallo, du skal ikke ligge på mig. Ej, Jens, det er ikke sjovt. Jo, det er. Nej, lad nu være. Lad nu være. Jens, gå nu væk. Jens! Jeg hedder ikke Jens, jeg hedder Rasmus, det er rigtigt. Nej, han laver bare sjov, han hedder faktisk Jens. Nej! Gå nu væk med dig. Endelig. Drenge og piger, hjælp mig. Hvis I nu ser det der. I skal sige det magiske ord. Og hvis det nu er, at I er fra min klasse, I ved det, så bare skriv det ned i kommentaren. Bare skriv det magiske ord, så vil jeg blive mega glad. Og så kommer der en mere af den her. Hvorfor?